Jeg skal fandme ikke sidde her og kigge på sådan et par blegfede bagskubber. Giv mig fandme kvalme. Har du ingen værdighed der? Prøv lige at høre her, kammerat. Jeg kan ikke tolerere, at hvordan kan du se dig selv i øjnene? Ja, det kan jeg godt huske. Det må have været derfor, jeg skid i bukserne. Ah. Jeg tror ikke lige, at du kan give kagen uskyld for det, for den ulykke. Det er nu stadig min påstand. Du giver mig aldrig fred. Undskyld, men hvad pokker snakker du om? Du er den værste sanger, jeg overhovedet kender. Så du siger det en gang til, gider du ikke bare lige tige stille? Jamen Marie, hvis du synes, det er så træls, hvorfor siger du så ikke noget? Siger noget? Vil du for en gang skulle lige prøve at tænke selv? Det er altså ikke dig der, Marie. Jeg vil have, du går. Okay. Men så skylder du mig også en undskyldning i morgen. Du skulle have blevet hjemme i skabet, din svans! Ej, nu stopper du. Tag hjem for i aften. Tag hjem. Kasper, lad nu være med at være så barnlig. Barnlig? Seriøst? Du fucking skød! Det var jo et uheld! Det var ikke mig, som absolut skulle slippe trunden med her. Det forklarer det! Du er da ligesom medskyldet, din idiot! Thomas, lad nu være. Nej, han skal fandme ikke tørne af på mig. Det nytter virkelig ikke noget, vi står og diskuterer. Han er sgu da lige så skyldig. Det var da dig, der skød hende. Kasper? Kasper, læg geværet fra dig. Kasper, du er ikke bedre selv, hvis du skyder. Hold nu kæft! Jeg har jo sagt, det var et uheld. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Slip nu!